Menneskehandel er en af de hurtigst voksende kriminaliteter i verden i dag. Det er faktisk sådan, at i det 21. århundrede er der flere slaver, end der nogensinde før har været i verdenshistorien. 27 millioner mennesker er ofre for det moderne slaveri, og ud af dem 1,4 millioner som sexslaver. Hvert år indbringer menneskehandlen 176 milliarder kroner, og desværre er det kun 1% af bagmændene, der fanges og holdes til regnskab for deres forbrydelse. Det er for lidt. Hvis slaveri ikke er forkert, så er der intet, der er forkert. I refused. He hit me. Then he told me that he knew where my family lived. And if I told anyone, if I did not work for him, if I tried to escape, he would kill my family. Frihed er et hvert menneskes ret. Derfor må vi stå sammen i kampen mod det moderne slaveri. Det er nemt at glemme lidelsen, særligt når det fremstår uden ansigt, uden navn. Vi må tænke på det som et menneske, en historie, et liv. Der kan vi gøre en forskel. Vi har en fantastisk mulighed for at gøre en forskel i dag. Det er vores tid, vores øjeblik, men vi må handle nu. I støttegruppen Datica arbejder vi for at skabe opmærksomhed omkring menneskehandel, for at forebygge den og bekæmpe den. Vi rejser også midler, der bruges blandt andet for at genoprette liv hos de piger, som er reddet ud af slaveriet. Et liv i frihed er et liv i verden. Ingen kan gøre alt. Men alle kan gøre noget. Sammen står vi stærkest. Hvad med dig? Do you dare to care?